like I say, sa MMO na daw. Woo, na pa-bye. Just ganyan din pagi day. My AMs vi har forkøbt en pakke for nogle dage siden i weekend. Og med den her kniv her, så skal vi lige åbne. Okay, jeg vil bare lige sige, at mig og Emma, vi har købt rigtig meget LORT. Ej, det har vi ikke. Vi har købt gode ting. Wow. Den er pink. We love pink. Vi bestilte det her fredag midnat. Og det er kommet i dag, og i dag er det onsdag. Så det er gået ret hurtigt alligevel. Godt. Lad os kigge. Okay, for det første, vi har fået en ting gratis her. Fordi den har vi i hvert fald 100% ikke bestilt. Altså, jeg har ikke husket noget, men den er godt købt. Det er en pen. Jeg ved ikke, hvad man gør. Åh, ja, så kan man skrive. No. Okay, mig og Emma, vi kan ikke huske, hvad vi har købt sådan rigtigt. Ja. Emma har købt sådan en hårklemme. Perfekt, perfekt til hendes lange, flotte hår. Så langt den heller ikke. Men, you know. Og det her, det er en helt... Oh my god! Okay, okay, en til i gang. Så Emma, hun har købt sådan nogle klistermærker. Oh my god. De ligner sådan nogle... Nå, det kan det! Er det dig, der købte det, eller mig? Det er mig. Okay, okay. Jeg kan ikke engang huske, at jeg købte. Lol. Så får man selvfølgelig også gratis ting, men det kigger vi på bagefter. Og så har Emma købt en... den her, hvad er det? Stray Kids. Hørte I det? Stray Kids. Klistermærker. Oh my god, oh my god, oh my god. Jeg har købt den her face mask. Og så har jeg købt nogle kort. Jeg ved ikke, om I så min sidste video om det her, men det har jeg købt NCT Dream version. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke 127. Det første billede. Oh my god, Nakamoto Yuta. Wow, hørte i min mave. Og så, oh my god, jeg var slet ikke klar. Okay, og så er vi Mark lige. Wow, my boy, lad os lige zoom. Koncentrer, yes, yes, pretty boy. Oh my god, Taya. Oh my god. Jeg ved ikke engang, hvad de her skal ligge, faktisk. Det finder jeg ud af. Og så, ja, hende. Jeg kunne ikke se, det var ham. Wow. Han siger her. Så. Oh my god, man fik gruppebilledet med. Oh my god. Prøv at vente. Oh my god, Hedjohn. Oh my god, Hedjohn. Yo, yo. Oh my god. Chong. Det er faktisk en ret fed jakke, det her. Johnny, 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 Johnny. Tail. Hvorfor de kunne han så væk? Hvorfor? Why? Kill my night. Tail, den har ikke haft ham. Og så Ems. Wow, hun har købt... Wow, det var faktisk rigtig stor i forhold til, hvad jeg troede, den var. Men hun har købt sådan en bog til sine photocards. Hvor det skal være? Min Stray Kids. Stray Kids photocards. Oh my god, har du skabt den? Hvad er det her? Har du fået den med? Wow, hvor er det sagt, det er sådan, vi har fået. Oh my god. Oh my god. Men nu skal man jo vælge. Ja. Oh my god, det er fedt, bro. Kan I se dem, venner? Oh my god, vi er lucky. Oh my lord. Wow, det er vi rigtig glade for. Mange tak. Undskyld. Okay, vi er nu lidt for excited. Ja. Det her, det er Emmas photocard. Og det her, det er mit. Ding, ding, ding. Det har jeg bestilt. Pitch. Og her har du bestilt en hel masse... Bogmærker. Emma, hun læser rigtig meget, så det er godt. Perfekt. Vil I se dem? Ja, det vil I godt. Selvfølgelig vil de det. Det er det sjove ved det her, ikke? Man gør sådan. Se, du er perfekt højde til det her. Jo. Du må jo få løn for det her. Nå. Jeg skal nok cutte en hel masse shit ud. Hvad er det her? Oh my god, jeg ved hvad det er. Oh my god. Hvorfor kan jeg ikke åbne den? Hey, hvis jeg misser den her bus, så venter jeg bare til næste. Ja. Og hvis du skal gå, ikke, så følger vi bare dig derhen. Og så kan vi bare finde videre. Jeg har skruet for lang tid siden. Skruer du bare? Okay. Ups, det havde vi helt glemt. Sorry. Nå, skal du også bare tage den næste så? Okay, vi venter. Det havde vi helt glemt. Helt undskyld. Oh my god!
an entity. What's that? Yes. Well, Mark. Yeah. Oh my god, Mark, I just stopped singing. Jeg elsker Mark og Hedge, og hvis I ikke har fundet ud af det, you know. Den her video, den skal helt sikkert advares med lyden. Sorry. Oh my god, men den her, den skal også, ja, ved du hvad, det siger jeg ikke. Det kommer i en anden video. Tak vel. Tak vel, honey. Tak vel. Okay, vent, det her, det er bare, det er rigtig farligt, fordi vi ser bare alt det, som vi ikke skal se. Nå, vi gør lige sådan her hurtigt. Okay. Emma, hun holder kameraet. Wow! Ja, Emma, hun er glad, kan høre det, venner. Jeg så det. Det var ikke meningen, men jeg havde til at se det. Den skal jeg helt sikkert hænge sammen med Nana. Ja, okay. Ved du hvad, det her er den dårligste måde at gøre det her på, men altså... Så er det godt, at vi ikke sådan album, der kommer ud, fordi så, så bliver vi aldrig færdige. Vi har også den her. Hvad er der der i? Det skal være lidt forsigtigt her. Så er den her kommet med. Jeg ved ikke, hvad det er, men det ved Emma nok. Det er hende, der har bestilt den. Oh, wow! Jeg hørte en reaction. Det er en god en. Ej, vi burde have næste gang af. Bagsiden. Jeg glemte bagsiden. Sorry. Wow. Det er også en slags bogmærke, det her, kan man sige. Ja. Yeah. Det her, det er sådan... Det her, det er et Lucas Gold fra Super M-albumen. Oh, okay, der står Mark. Okay. Så det er også en af dem, jeg skal have fået hængt op. Den her pose her, den har alt muligt ting i. Så vi skal lige se. Okay, hjertet, se, det går ikke stykker. Det er lige meget. Okay. Det havde jeg glemt, der var oh my god, når Emma, hun har købt de her... Emma, hun har købt de her gulerøde øring, som matcher sammen med den her gulerøde og kanin. Så vi er twins, når vi kommer i skole. Og så har jeg købt andre pins, som dem her. Fordi jeg elsker pins, og fordi jeg har fået en jakke, hvor de kan være på. Ja. Den her. Oh my god, det er Candy Floss. Jeg elsker Candy Floss. Jeg elsker Candy Floss. Det er så nemmere at trykke fokusere, når du holder, fordi dengang jeg skulle gøre det, var sådan helt glat. Og så har mig og Emma fået den her. Det kan vi lige. Og sådan en her får man altid med, når man bestiller online. Og som jeg sagde før, så kommer alle informationerne. Dem skriver jeg nede i det der felt, der, hvor jeg kan læse informationer. You know? Okay. Jeg prøver lige at vente et øjeblik, jeg kan få noget ud. Det er Yang Yang. Så her på venstre side, der har jeg bare lagt dem sådan lidt forskellige steder, fordi der kommer helt sikkert på flere på i fremtiden. Og herover, der har jeg lagt dem her lidt i en klump, og så får fritterne hernede. Det kan være, at jeg rykker rundt på dem. Jeg skal lige prøve dem i morgen eller sådan noget. Så kan I se, hvordan det sidder der. Men tak fordi I så med i den her video. Mig og Emma, vi blev rigtig excited for de her ting her. Så vi er i hvert fald virkelig glade for de her ting, vi har fået købt. Og ja, så ses vi bare en anden gang. Hej.